Kort. Det buddhistiske livshjul kaldes også Baba Krakra. Livshjulet er en gengivelse af samsara. Den inderste cirkel illustrerer tre dyr, de tre rodsårsager. De tre dyr består af en hane, der symboliserer begær, en slange, som symboliserer vrede, og en gris, der symboliserer uvidenhed. De tre dyr, de bider hinanden i halen, og det symboliserer de tre rodårsager, at de hører sammen, og de betinger hinanden. Så har vi den næste inderste cirkel, som er loven for karma. Her ses den lyse vej, hvor der er væsener på vej opad mod en bedre genfødsel, og den mørke vej, hvor væsenerne er på vej nedad mod en dårligere genfødsel, tynger ned af den her dårlige karma. Så kommer vi til den næste ring. Det er den tredje ring, og her der kan man se de 6 genfødselsverdener. Den første herunder, der har vi gudverdenen, halvgudverdenen, menneskeverdenen, dyreverdenen, de sultne ånders verden og til sidst helvede. Først og fremmest er den bedste måde at opnå udfrielse fra samsara på, altså nirvana, ikke at blive genfødt. Men den umiddelbart bedste verden at blive genfødt i er gudverdenen, hvor man lever i luksus. Men eftersom denne verden den er også underlagt loven om karma, så vil livet som ubekymret Gud resultere i, at karmaen bliver opbrugt, og man derved bliver genfødt i en lavere verden. Den næste verden at blive genfødt i, eller den bedste verden at blive genfødt i, er halvgudverden. Nej, jeg tror ikke, man kan sætte en pause. Ja, kæmpe rød. Han ligger også altid billeder i sin krop. Ja, han ligger kun selv. Det er meget god stil. Okay, kør. Nå, jeg tror ikke, man kan sætte en pause. Jeg har ikke sat den på pause. Kør. Nå, okay. Den næstbedste verden at blive genfødt i er halvgudverden, hvor man også lever livet i luksus. Ligesom gudverdenen. Dog bruger halvguderne tiden på at kæmpe mod sig selv og guderne i gudverdenen. Derfor arbejder de heller ikke på at forbedre deres karma, men opbruger den i stedet. Også ligesom gudverdenen. Så næst der har vi menneskeverdenen. Her der er det en verden fuld af lidelse, men det her er dog den eneste verden, hvor man kan forbedre sin karma, og på den måde opnå en bedre genfødsel, eller det ultimative at blive helt oplyst, så man kan opnå nirvana, altså at blive befriet fra genfødslen. Yes, og dernæst der har vi dyreverdenen. Eftersom dyrene ingen bevidsthed har, er de i en endnu højere grad en menneskeverden underlagt begæret. De lever altså kun for at æde og parre sig. Så næstsidst så har vi de sultne i åndernes verden. Det er væsener, som lever med tynde halse og tykke maver. De søger konstant efter mad og drikke, men når de endelig ser det foran dem, så forsvinder det enten, eller også så brænder det hele vejen ned igennem deres hals. Og så den værste verden at blive genfødt i, det er så helvede, som er opdelt i yderligere 18 verdener, kendetegnet ved konstant lidelse. Alt det man oplever i helvede er kun ens egen dårlige karma. Helvede er altså ikke helvede er ikke en udfrakommende straf for et dårligere liv. Helvede kan føles som en evighed. Man er der kun indtil man har opbrugt sin karma. Derved kan blive genfødt i en af de andre verdener. Yes, så har vi den yderste cirkel i livshjulet. Det kaldes også den 12-ledede årsagskæde. Den symboliserer opståen i afhængighed af hinanden. Hvert billede det er et resultat af det foregående billede, derved bliver det så også årsag til det næste billede. Yes, og hele det her livshjul, det er holdt af Mara, som er den buddhistiske djævel, og et symbol på begær, der frister os til at hænge fast i livshjulet og arbejder mod vores befrielse. Og oppe i højre hjørne, uden for livshjulet, der kan man se Buddha. Buddha han peger mod livet hensides samsara, altså livet til nirvana. Yes, det var det buddhistiske livshjul. Af Alba, Alba, Anna 3. Yes.